I dag var der åbning af den 7. skulpturudstilling i Ølgod. Der var officielt åbningstale ved Mogens Pedersen, kommunaldirektør for Varde Kommune. Vi nåede lige at få fat i en af tovholderne, Henrik Voldmester. Jeg står her med Henrik Voldmester, som er kunstnerisk leder her på skulpturdagene i Ølgod. Henrik, hvad er det for en skulpturdag, vi skal have i år? Ja, nu kalder vi det ikke skulpturdage, vi kalder det skulpturudstilling. Ja. Og denne her gang, der hedder den Hvorfor? Med et stort spørgsmålstegn bagved. Og det er der en grund til. Ja. Der er også rigtig mange mennesker, der efter at have set en del af skulpturerne her, siger til mig, hvorfor skal den være der? Ja, og hvorfor? Ja, det kan man så sige. Ja. Der er masser af spørgsmål, der er ingen svar. Og vi er 60 billedhuggere, der deltager i udstillingen. Ja. Vi får 8 lande. Ja, okay. Vi har i alt 170 skulpturer, og de 60 står på gader og veje. Og det er da klart, at nogle af dem de vækker mere opsigt end andre. Og det er dejligt, at folk gider at diskutere det. Der står 4 rødmalede sten, som nogen siger, ej, det er løgn, de bliver meget forarvet. Og sådan noget. Og det er, hvad det er. Det er en tysk billedhugger, som har det, og der er en Jesusfigur, som har været rigtig meget opmærksomhed. Men sådan er det, nogle skulpturer, de vækker mere opmærksomhed end andre. Er den her anderledes, som de andre, I har haft? Nej. Nej. Nej, men der er enkelte skulpturer, som har påkaldt sig mere opmærksomhed, end vi plejer at have i sådan lidt negativ art, i den forstand, at folk bliver meget ophidset. Ja. Og det er jo lidt kedeligt, fordi det er jo i orden, at der er ting, man ikke kan se værdien i. Noget, man synes, at det nu bliver det altså for ingenting, eller sådan noget lignende. Det er reelt nok. Folk, og det vækker bare debat. Og debat, det er jo godt. Det er jo det kunst, der til. Så ja, men ved du, Henrik, I må have en rigtig god kulturudstilling her i Ølgod i 2015. Ja, tak skal du have.